Det er genialt, det her. Ishøj Kommune er med i et forsøg omkring delemobilitet sammen med 8 andre kommuner og Region Hovedstaden. Ved hjælp af en forholdsvis simpel app, så kan man leje en cykel og køre i de kommuner, som er med i forsøget her. Og på den måde vil vi gerne understøtte, at man kan komme let til og fra kollektiv trafik, og også at man måske vælger at lade bilen stå, fordi der står en cykel et sted og venter på en, som man kan sætte fra sig igen, når man når frem til sin destination. Det er DOT. Din offentlige trafik, som har den her delemobilitets-app, hvor man kan leje sin cykel fra. Og det er sådan, at for at lukke kunder i butikken, så er de 2 første cykelture gratis.